Hvad sker der nu, Brian? Jeg har fandme vundet spil her på fuldstændig latterlig vis. Via hvilke metoder? Jamen det er sådan er det, når jeg vinder, så er det altid sådan noget gang pis. Er det pis, eller hvad er det for noget, han laver? Det er bare normalt pis. Er du stolt af det, Jakob? Jeg synes egentlig, det kører rimelig godt. Det er det eneste, jeg kan sige. Hvis man mener, at præsteret rimelig godt, det er at vinde på held, så er det jo også fint nok. Jamen det ved jeg sådan set ikke. Altså du har kørt på held hele aftenen. Altså. Jeg vil sige, at det er sørgeligt efterhånden. Altså. Alle ved, jeg er den bedste. Ja, alle ved, jeg er den bedste spiller i aften. Og men nogle gange så er det ikke den bedste spiller, der vinder. Sådan er det i poker, og det må man affinde sig med. Men lad os nu lige se, hvis jeg har en enkelt chip i overskud, så har jeg stadig en chance, specielt mod Jakob. Fordi Jakob er en dårlig spiller, eller hvad? Ekstremt dårlig spiller. I forhold til mig, alt er relativt. I forhold til mig er han en ekstremt dårlig spiller. Prøv lige at udtale hvad er din holdning omkring Jakob som pokerspiller? Lort. Heldige svin. Okay. Jakob, hvad er din kommentar til den udtalelse? Jamen, vi kan bare se, hvordan aftenen den er gået. Pisse heldig, ja. Vi ser, hvordan hænderne arbejder over mod Jakob. De sorte, der de kan altså snart rive nogle af de der røde og hvide, du har. Det er jo fuldstændig til grin, sådan. Du har da tabt.